Du lytter til Lydpodden, biblioteket til din øregang. Altså, det er da nogle heftige spørgsmål. Det er jo godt nok vildt nok, ja. Altså, det var jo, altså, i går var det jo, der lå 56 spørgsmål, der vi gik på. De her mange interessante spørgsmål, som min kollega Hanne Klinting taler om, er spørgsmål, der er modtaget på biblioteksvagten.dk, som er en landsdækkende tjeneste, Vejen Kommunes biblioteker også arbejder for. Mit navn er Øjvind Fritjof Arnfred. Jeg er bibliotekar ved Vejen Kommunes biblioteker, og til den her episode af Lydpodden, der har jeg interviewet min kollega og bibliotekariske mentor, Hanne Klinting, om, hvad biblioteksvagten er, hvordan den fungerer, og hvorfor det, den gør, er så vigtigt for den måde, biblioteker fungerer på i Danmark. Hør med her. Vil du kort fortælle lidt om, hvad biblioteksvagten er for noget? Biblioteksvagten, det er sådan en landsdækkende service, som er organiseret faktisk i en forening, og som der så er en hel masse biblioteker i Danmark, der er med i. Omkring 50 biblioteker i Danmark er med i den. Og det er jo i bund og grund en måde at dele ressourcer på. At en af folkebibliotekernes opgave, det er jo at hjælpe borgerne med at finde informationer. Det kan man have brug for på mange tidspunkter. Og bibliotekerne har ikke råd til at have fuld bemanding på fra kl. 8 om morgenen til kl. 22 om aftenen. Ikke ret mange steder i Danmark i hvert fald. Men hvis vi slår vores kræfter sammen, så kan vi skiftes til at svare på de spørgsmål, og det er det, biblioteksvagten gør. Vi bevogter ikke noget, men vi sidder klar til at svare på spørgsmål, og det er det der vagt, det betyder. Ja, man kan hurtigt komme til at tro, at det er sådan en eller anden form for vidensvogterne eller et eller andet, men det er bare sådan en måde at være klar på. Og det med vagt, det er nok også, at vi skiftes til at være klar. Ja. Så der er nogen der. Mm. Når vi siger, at biblioteksvagten er der, så er der nogen. Men på Vejen Kommunes biblioteker, der har vi været med i nogen år nu. Og der er 6 bibliotekarer, som er med i den her lokalt fra. Og i det. I hele Danmark er der omkring 300 medarbejdere, der er medarbejdere på biblioteksvagten. Så det er rigtig mange kollegaer, vi har. Mm. Og det som den, det er jo noget, der kun findes virtuelt, kan man sige. Altså, biblioteksvagterne, det er jo levende mennesker, men selve det, der hedder biblioteksvagten, der kan man ikke gå ind ad en dør et sted og finde dem, eller finde dem på et landkort eller sådan noget. Det er en tjeneste, som findes på nettet, og man kan også få fat i den ved at ringe til. Men så skiftes vi så til at tage os af det. Og der er måske nogen, der har troet, at det er noget, der er opstået i forbindelse med alt det her coronalukning, som en måde at håndtere spørgsmål på og sådan noget. Men det er jo langt fra. Den er jo stiftet for mange år siden, er den ikke? Jo, det er den. Og det er jo udsprunget af, at bibliotekerne altid har haft den service, at man kunne få hjælp til at finde oplysninger og finde information og finde viden af forskellige art. Og i de rigtig gamle dage, der havde man på de store biblioteker så noget, der hed en læsesal, hvor der var sådan nogle, der hed referencebibliotekarerne, som var eksperter i at finde information og finde viden. Og dem kunne man gå hen og spørge og få hjælp fra. Men så netop for at udnytte ressourcerne bedre, så er man gået sammen og lavet det på den her måde. Hvad spørger folk så om på biblioteksvagten? De spørger om mange forskellige ting. Det kan godt være, at man er, eller nogle spørgsmål kommer fra gymnasieelever eller handelsskoleelever, som er i gang med at skrive en opgave, og så har de brug for noget materiale til den. Og det kan jo være, det kan godt være svært at finde vej i alle de databaser, der er, hvor bøger og viden det er registreret.
måske har man været i gang med at søge, og men der kommer ikke rigtig noget ud, og så har man simpelthen brug for nogle gode råd om, hvad for nogle søgeord ville det være godt at bruge, så vil jeg kunne finde lige præcis de bøger, der passer til mit projekt. Og nogle gange så er det jo, så er man på jagt efter kildemateriale, hvis man skriver sådan en opgave med historisk tilsnit. Og det kan også godt være lidt af en jungle at finde frem til det. Og der sidder så nogle forskellige bibliotekarer, der gerne vil hjælpe en på vej med det. Og det er jo bare en type af spørgsmål. Og så er der er faktisk en del mennesker, der bruger den også, som laver nogle former for research, altså til, de skal måske lave noget, måske skal de skrive en artikel om et eller andet, og så mangler de nogle facts til nogle bestemte ting, men det er også nogle gange nogen, der skal lave noget PR-materiale, eller sådan noget, og hvor der også indgår, eller bliver henvist til nogle forskellige facts, så spørger de også om hjælp til det. Og nogle gange er det folk, der er på jagt efter en bog, hvor de kan simpelthen ikke huske, hvad titlen er, men de kan huske noget om bogen. Og så spørger de på biblioteksvagten, og så sætter vi alle de der 300 hjerner i blød for at finde frem til, hvad kan det mon egentlig være for en bog. Og det får vi som regel, hvis vi finder den, så får vi utrolig positiv respons. Altså nogen har spekuleret over nærmest i flere år, den bog, som de holdt så meget af, som får læst op som børn, eller som barn. Hvad hedder den egentlig? Og den kunne de godt tænke sig at se igen. Og så er det jo rigtig dejligt at få svar på det. Hvad skal man sige? Vi kender til alle mulige forskellige ting. Altså nogle er musikeksperter, og nogen ved meget om naturvidenskab og sådan noget. Og nogen er rigtig gode til at huske alle de gamle børnebøger, og nogen kan genkende digte, huske, eller synes sig frem til, hvilken digtsamling kommer det egentlig fra, og sådan noget. Så når vi stiller alle vores 300 kapaciteter til rådighed, så kan vi altså komme langt med mange spørgsmål. Ja. Det er meget spændende også, synes jeg. Det er en af de ting, jeg også har tænkt på, det er det der med, at jagte de der ting, ikke? Altså når der kommer sådan et eller andet, man slet ikke ved noget om i udgangspunktet, og så ligesom sidde og lirke i det, indtil man finder et godt ord at søge videre med, og sådan lige så stille komme ind på et felt, og så få lirket det frem. Tror du, det er sådan en typisk bibliotekarisk glæde, eller om det... Jeg tror i hvert fald, det er det, der motiverer dem, som har meldt sig til at arbejde på biblioteksvagten. Jeg tror, og selvom man måske ikke arbejder på biblioteksvagten, så er der mange, som arbejder i biblioteksregi, som godt kan lide det der detektivarbejde eller opsporingsarbejde. Ja. Og man kan godt lide det der med, at, altså, hvis man har et problem, hvordan kan man så bryde det ned eller angribe det, og sådan, så man rent faktisk kan finde et svar. jeg tænkte på nogle af de spørgsmål også, som vi godt kan få i forbindelse med research, altså hvor nogen de måske skal lave et indlæg til en konference eller et eller andet, og så vil de gerne bruge en god historie eller et godt citat eller en myte eller et eller andet, og så vil de bare være sikre på, at det holder vand, når de citerer den. Ja. Og der kan man faktisk, der kan vi nogle gange sige, du kan godt, det lyder godt, men det er faktisk et fejlcitat. Det. Har du noget eksempel sådan lige konkret på det? Fordi det Jeg kan jo ikke huske det, men Peter Plys var der jo et citat fra, som en ville bruge til et indlæg. Det kan jeg simpelthen ikke huske nu. Men der har også været, der har været noget. Altså, det var sådan et eller andet, og du kan finde det bare alle steder på nettet. Peter Plys, han siger et eller andet med blomster eller et eller andet. Og det står ikke i Peter Plysbøgen. Det er altså lidt interessant, hvordan sådan noget sker. Det er en Disney-film. Ah. Men du kan bare finde, altså alle mulige steder på nettet, der kører det citat. Og så det er kun, hvis man bliver ved, fordi man tænker,
Der er også et Pippi Langstrømpe-citat, som der jo lige har været sådan en artikel rundt i den, den brønd, vi henter sådan ting til vores hjemmeside i, der hedder Biblioteksproduceret Indhold, der handler om, at det der citat, som folk jo har fået tatoveret på armene og sådan noget, med det har jeg aldrig prøvet før, så det kan jeg sikkert godt. Det har Pippi aldrig sagt. Så det er jo også... det er bare sandsynligt, ja. Og så har folk sådan, så har man troet nok på det. Jamen, og så bliver det simpelthen citeret på nettet. Ja. Du kan finde citatet alle mulige steder. I alle mulige, altså det er ikke kun én, der citerer det. Det kommer fra alle steder, så det ser virkelig troværdigt ud. Jeg har ikke lige tænkt på at søge det der. Det er altså helt i orden. Det er også... det er jo egentlig ret sjovt at have det. Men det er virkelig sådan en misposter, og det gør man jo nogle gange i biblioteksvagten. Det er jo også noget af det, der er spændende ved at arbejde med biblioteksvagts spørgsmål, at man får fat i sådan nogle interessante ting, som at der eksisterer sådan nogle fejlcitater, eller nogle et slags myter, eller sådan noget, men som, hvis man forfølger dem længe nok, så kan man nogle gange sige, at det er simpelthen ikke. Det kan godt være, at det er en god udtalelse, men den er bare ikke, den kommer ikke derfra, hvor man tror, den gør. Hvordan foregår det så, når man henvender sig til biblioteksvagten? Får man bare sådan et svar, hvor der står, det passer ikke, eller? Altså, biblioteksvagterne, de prøver altid på at give begrundede svar, altså, og vi henviser til, hvilken kilde vi siger det. Og vi påstår heller ikke, at vi kan afgøre enhver ting, og vi ved jo heller ikke alt om alle spørgsmål. Vi kan undersøge, hvor det spørgsmålet er omtalt, og så citere det, og henvise, så den, der spørger, kan gå ind og eftertjekke det. Og det er jo også, altså man kan også godt få nogle meget konkrete spørgsmål, som man ikke kan svare på. Men man kan sige, at man kan undersøge det på den og den måde. Og det er jo heller ikke sådan, at man kan få skrevet sin opgave af biblioteksvagterne. Man kan få nogle redskaber til det. Hvis det er sådan et spørgsmål, til, som kunne have noget med en opgave på gymnasiet eller handelsskolen eller sådan noget at gøre, så vil der jo være nogle henvisninger til, at her kan du finde viden, og det har jeg undersøgt på den og den måde, og du kan selv finde det ved at søge på sådan og sådan. Og så vil man tit, altså der vil være nogle alternative forslag også, altså det vil også være en god idé, hvis du prøver at søge på den her måde, i de her sammenhænge, i de nogle bestemte baser, eller på, hvis du søger på internettet med det og det, og det og det, og det og det, så vil du kunne hente nogle kilder ud. Så vi skriver ikke bare, at du skal skrive det her. Man bliver også på en måde sådan bedre til at søge af at bruge biblioteksvagten. I bedste fald kan man næsten sige, ikke? Altså at man får i hvert fald nogle fif til, som man også selv kan bruge en plantegning over, eller sådan over hvordan man kan tænke det der med at søge og gå videre i materialer selv, ikke? Det er i hvert fald intentionen hos de fleste af biblioteksvagtkollegaerne, at man har sådan et pædagogisk element også. Altså man tænker, altså man vil meget gerne gøre sådan, at spørgeren bliver bedre, og at de ved lidt mere til næste gang, de har et problem. Ja. Men nogle af de spørgsmål, vi får ind, de kan jo også være meget konkrete. Altså det er, at findes den og den bog egentlig på bibliotekerne, så man kan bestille den, eller... har min biblioteksafdeling åben i dag. Og sådan. Så det, der får man jo et faktuelt svar tilbage. Ja. Men hvis man spørger, findes den og den bog på bibliotekerne, så er svaret ikke bare ja. Så vil det jo som regel også være med et link, så man også så kan se bogen eller bestille bogen, hvis man vil det. Men hvis man spørger, der er mange, der også spørger om deres lokale bibliotek, om har det åbent, eller kan man egentlig kopiere det, eller hvad det nu er. Og det er jo fordi biblioteksvagtens adgang til biblioteksvagten, den ligger på rigtig mange bibliotekers hjemmesider. Og så kan man sige, at det er jo ret fint, fordi det kunne jo godt være, at det lokale bibliotek lige præcis havde lukket på det tidspunkt, hvor brugeren gerne lige ville orientere sig om, hvis de nu kom næste dag, hvornår ville der så være åbent, og kunne de så tage kopier, eller hvad.
Og så er det jo fint, at vi, det kan vi godt svare på. Altså vi, det undersøger vi jo så også og giver et svar på. Du har jo været en af primus motorerne i, at vi har fået biblioteksvagten, at vi er blevet sådan for alvor aktive, og har fået engageret kollegaerne i det og sådan nogle ting. Og hvad er det, der sådan har været, hvad skal man kalde det, gnisten for dig i forhold til biblioteksvagten? Hvad er det, du sætter allermest pris på ved at arbejde med det? Det er to ting, tror jeg, fordi det, den ene ting, det er det der med at, at efterforske ting og finde det bedste svar, og også som vi snakkede om før, altså hvis det svar så kan gøre spørgeren bedre, så det føles rigtig godt. Men den anden ting i det, det er det der med at dele. Fordi jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi deler ressourcer, som vi gør imellem biblioteker. At vi kan give en helt fantastisk service til borgerne i Danmark, fordi vi gør det sammen. Og fordi de der 50 biblioteker har sagt, jamen vi kan godt lige give nogle få timer hver uge til det her projekt. Og det gør så, at vores borgere, de har adgang til en fantastisk service med meget dedikerede medarbejdere. Det synes jeg også er en vigtig ting. Og det er jo altså en vigtig side af folkebibliotekerne i Danmark. Det har altid været, at vi deler. Altså, hvis en har registreret en bog, eller det kalder man også, at man lægger metadata på. Altså man fortæller, hvad handler den her bog om, hvem har egentlig skrevet den, og hvilke emner bliver der behandlet i den, og sådan noget der. Det behøver vi ikke sidde og gøre alle sammen i alle landets kommuner. Det er rigtig fint, hvis der er én bibliotekar, der er dygtig til det, der gør det, og så deler vi simpelthen det med det samme. Og det på de danske folkebiblioteker, der har vi jo også sagt, vi har hver især købt de her bøger, men lad os da lade dem komme til gode i hele landet, så vi låner jo bøger imellem hinanden. Og på den måde så udnytter vi jo de ressourcer, der er i bibliotekerne, helt fantastisk godt. Det er jo, ja, så man kan næsten på en måde sige, at det er ligesom det der med, at man kan låne bøger, ja, fra hinanden og bruge hinandens samlinger, så at sige, eller så kan biblioteksagten også være lidt det her med, at man kan hjælpe hinanden i skranken på tværs, ja, af husene. Altså man kan i hvert fald hjælpe hinanden netop med det der vagtaspekt, altså stille person til rådighed, der er klar til at arbejde med de spørgsmål, som borgerne de har. Ja. Det er meget tilfredsstillende, synes jeg. Jamen, det er jeg rigtig, rigtig enig i, og jeg synes, det har været meget interessant lige at få dine ord på det, fordi som sagt, så er det jo Hanne her, som jeg sidder med nu, som er katalysatoren for, at vi er blevet et aktivt bibliotek på biblioteksvagten, hvor altså man kan få sådan en lille, hvad hedder sådan en widget, som ligger på hjemmesiden, hvor der står, spørg biblioteksvagten, hvor man kan klikke og så stille sine spørgsmål, og der føles det lidt godt at have den på, når man har været med til eller når man er med til at prøve at finde svarene også derinde. Så jeg synes det er en rigtig rigtig god og rigtig rigtig vigtig ting, og som jeg håber at vi også har fået gjort vores lyttere lidt opmærksom på den her måde. Så jeg vil sige mange tak for din tid til at svare os lige. Jeg vil høre, om der er noget andet, du sådan selv har tænkt på, at du gerne vil have med i forhold til biblioteksvagten, sådan en eller anden pointe. Det er også okay, hvis der ikke er. Det er bare sådan for lige at give den her plads. Altså man kan, altså biblioteksvagten, den kan man jo kontakte også bare ved at skrive biblioteksvagten.dk på internettet, og så får man adgang til at stille spørgsmål der, og der er der også et telefonnummer, man kan ringe til. Så man kan finde den på mange måder, og det, man behøver ikke at være registreret låner på et bibliotek for at have lov til at bruge biblioteksvagten. Den er for alle mennesker i Danmark. Og så i forbindelse med den her coronakrise, så har der også været ekstra bemanding på den, fordi den har virkelig haft travlt. Vi har fået enormt mange spørgsmål.
der er strømmet spørgsmål ind i store mængder. Så. Og det er jo, og der var jo ikke nogen adgang til bibliotekerne, så der kan man sige, der var det endnu mere nødvendigt, at der var den der virtuelle adgang. Og det var, jeg tror det også var rart for mange biblioteksansatte, at de kunne lave et godt stykke arbejde hjemmefra. Vi kunne så ikke så godt låne bøger ud, men vi kunne arbejde med at finde alle mulige andre ressourcer, som kunne hjælpe folk videre. Ja, men det er jo bare, vigtigt, at vi hvad skal man sige, er trimmet og har de gode tilbud, fordi vi ved ikke, hvornår vi får brug for dem. Fordi der var ingen, der vidste, at der blev nedlukning af biblioteker og nedlukning af alting for et halvt år siden. Nej. Og vi kunne ikke have sat det på benene bare. Altså. Nej, der, igen, der er mange, ja. der måske har troet, at det er opfundet til lejligheden, ja. Men det kunne det aldrig have været, fordi at det er så omstændigt et projekt. Ja, men det er jo, så det er jo fantastisk. Det var lidt om biblioteksvagten, fortalt af en af biblioteksvagterne selv. Når jeg sådan startede med at kalde Hanne for min bibliotekariske mentor, så er det fordi jeg, som man vil vide, hvis man har hørt de tidligere episoder af Lydpodden, ikke er uddannet bibliotekar selv. Det er Hanne til gengæld, og hun er en af de sejeste bibliotekarer, jeg ved om. Derfor var det oplagt at få hende til at sætte et par ord på, hvad det er, biblioteksvagten kan. Nu ved du også lidt om det, og jeg håber, du får glæde af det. Vi høres ved i næste uge. I mellemtiden så håber jeg, at du har det godt, og at du husker at beskæftige dig med noget rart.